Jag har arbetat med Atomize vad gäller SEO och Google Ad i snart 2 år. Vores samarbejde det har klart levet op til vores forventninger. Altså, vi har det jo ligesom med Atomize, som om at det er kollegaer. Så i bund og grund, der er ingen komplikationer ved at ringe op. Fuldstændig uforventet fleksibilitet. Man får meget for penge. Det er faktisk første gang, jeg oplever, at der faktisk sker noget, når jeg har involveret mig med noget annoncering. Ja, kan jeg kun give dig ret. Alle de her ydelser, som vi pænder os af hos Atomize, jamen, altså, det spiller rigtig, rigtig godt sammen, og det giver os nogle stærke resultater. Jeg kan i høj grad mærke, at vi får sindssygt meget trafik ind, hvilket gør mit arbejde nemmere, fordi så kan jeg sælge mere. Det har været svært at ligesom, samle det hele. Man kan sige, nu har vi fået det hos Atomize, og det kan vi mærke, det giver virkelig en samhørighed over hele linjen. Jeg sidder også og føler, at Atomize de rent faktisk er interesseret i vores forretning. Ja. Altså simpelthen, de er meget interesseret i, om det går også godt. Hele den der sparring i forhold til, med respekt for vores budgetter, vil jeg lige sige, hvilket selvfølgelig er rigtig vigtigt, og at prøve at søge at optimere konstant, det har været rigtig, rigtig godt, og det er vi super glade for. Altid glade, positive, hjælpsomme. Ja. Det bedste ved samarbejdet med Atomize, det er, at der virkelig sker noget, der er nogle gode resultater, der er god feedback, altså man føler sig virkelig i gode hænder. Jeg vil helt klart anbefale Atomize til andre virksomheder, som har brug for hjælp til deres online marketing. Og det har vi faktisk allerede gjort, så det vil vi fortsætte med. Vi kan helt klart anbefale Atomize til andre virksomheder, både i Danmark, men også i Sverige, da vi har samarbetet på begge marknader.